Fred være med jer, og Guds barmhjertighed og velsignelse. Velkommen til denne korte video, hvor vi skal lære, hvordan man logger ind på Barrick-platformen og logger ind på vores eget dashboard eller kontrolpanel som ambassadører. Alt dette kan gøres fra et sted, og nu vil vi gøre det sammen, så vi kan se, hvor nemt det er at gøre det nu. Vores udgangspunkt vil være det samme link, som du modtog første gang og gennemførte købet via, eller den officielle hjemmeside for Jydbro, som er jydprofessional.com, eller du kan bare skrive det på Google. Alle disse steder vil føre dig til et sted, nemlig den officielle forside for Jydbro, som vi kan se på skærmen. Sådan vil siden se ud, og du har helt sikkert været inde på den før. Nu burde vi have en konto på Barrick, og vi har også en konto på ambassadørens kontrolpanel. For at logge ind på Barrick-platformen klikker vi på Continue Learning. Vi bliver straks sendt videre til login-siden for Barrick-platformen. Her indtaster vi nemt vores e-mail og derefter adgangskoden. Husk, når du indtaster adgangskoden eller passwordet. Du skal indtaste den adgangskode, som du oprettede, da du fik eller købte Barrick-platformen. Og sådan har vi nu fuldført login til Barrick-platformen, og denne side er login-siden til Barrick-platformen. Hvis du støder på et problem, eller hvis du ikke kan huske din adgangskode, kan du trykke på Gendann adgangskode eller Forget password, og nu stil din adgangskode fra bunden af. Og vi skal minde dig om, at denne adgangskode kun gælder for Barrick-platformen. Nu, som vi sagde før, er udgangspunktet eller vores startside Jydbros hjemmeside på den måde, vi tidligere har vist. På den måde kan vi vende tilbage og logge ind på Barrick-platformen, og nu vil vi logge ind på Jydbros kontrolpanel eller dashboard fra den samme hjemmeside, som vi startede med. Nu scroller vi ned eller trækker skærmen nedad, indtil vi når noget, der hedder Referral-program, eller på arabisk, programmet for henvisninger. Og vi klikker direkte på Ambassadors login eller login som ambassadør. Vi bliver straks sendt videre til login-siden for ambassadører. Og vi må ikke glemme, at hver gang vi logger ind, skal vi trykke på caption, som her er en boks, hvor der står I'm not a robot. Klik derefter på login-disk. På denne måde har vi afsluttet processen med at logge ind som ambassadør. Vi nåede denne skærm før i andre videoer, nu på samme måde. Hvis du har glemt din adgangskode eller ikke er sikker på den, kan du stadig glemme adgangskode. Eller du har glemt din adgangskode, og du kan nu stille din adgangskode til dashboardet. Glem ikke, at det er den samme e-mail til både Barrick-platformen og ambassadørprogrammet. Men du kan vælge at have samme adgangskode til begge sider, eller du kan have en forskellig adgangskode til hver. Herfra kan vi nu stille adgangskoden. Og på denne måde vil jeg gerne minde jer igen om, at udgangspunktet eller startpunktet for alle er hovedsiden for Jydbro. Fra denne side kan jeg logge ind på Barrick via Fortsæt læring. Eller jeg kan logge ind på ambassadørens kontrolpanel via Referral-program eller henvisningsprogrammet. Og selvfølgelig vil vi gerne minde jer om, at vi viser det her for jer på telefonen nu, men det samme gælder også for computeren og for din bærbar. På den måde kan du nemt få adgang til Barrick-platformen eller dit eget kontrolpanel fra et sted. Og hvis I har nogle spørgsmål eller andre henvendelser, så kontakt altid jer på ambassadørservice. Vi er altid klar til at hjælpe jer. Tusind tak for indsatsen.